Efterskælv. Velkommen til min podcast. Mit navn er Christina Ingemann. Fælles for mine gæster er, at de hver især har en historie, der formentlig vil følge dem resten af livet. Ja, de har for eksempel skrevet, du er så umenneskelig som Israel, din børnemorder. Du er lige så syg, som du ser ud. Du er dum at høre på, få dig et liv med værdighed. Jeg vil også være ulykkelig af at rende rundt og ligne dig. Du er lige så grim som i din ideologi. Anne-Sophie Allap er fast kommentator på Berlingske. Hun er kronikredaktør. Hun er cand.jur. og journalist. Hun er også forfatter, skribent, ghostwriter, foredragsholder, moderator, interviewer og tidligere international redaktør og vært på Radio 24/7. Derudover så siger hun selv, at hun er fritænkende mor til 2. Som I kunne høre i starten her af programmet, der har hun fået nogle ret markante og makabre beskeder fra mennesker, som hun overhovedet ikke kender, og som egentlig ikke kender den fulde historie. Jeg er interesseret i at høre noget om kvinden bag. Så Anne-Sophie, hvem er du? Altså jeg kommer jo faktisk fra Nordsjælland, langt ude på landet, hvor der ikke engang kørte en bus. Mine forældre var sådan nogle, der pendlede ind til storbyen og arbejdede, men havde valgt ligesom at bo derude i naturen på en gammel gård. Og jeg ville altid gerne ud. Jeg havde sådan en enorm lyst til at opleve verden og forstå verden og se noget andet. Og så lige så snart jeg flyttede faktisk hjemmefra allerede da jeg var 17. Men fra jeg var 15 til 16 var jeg i USA som udvekslingsstudent. Og da jeg så var blevet jurist, sådan op i 20'erne, og havde blandt andet læst i Spanien noget af min overbygning, så fik jeg et job med kommissionen, og der var jeg 27, 28, og der flyttede jeg til Afrika. Og det var midt i Afrika, lige syd for Kongo i Zambia, hvor jeg var 2 år som diplomat. Der er ikke så mange, der kan sige den der sætning. Det var dengang i Kongo. Ja, på grænsen til Kongo. Jeg elskede Afrika. Jeg elskede det. Sjovt. Jeg er det hvideste menneske i verden. Jeg er rødhåret. Det kan man ikke se på mig længere, fordi mit hår blev meget tidligt gråt, som det er nu. Men så jeg er kridhvid og kunne, altså helt elendig til at tåle den der sol, og kan ikke se noget ud af øjnene, men elskede at være der, men det var også voldsomt faktisk. Det er jo en af verdens fattigste lande. Den der fattigdom er en meget, meget fysisk, konkret ting. Også truende ting. Og jeg tror i virkeligheden, når man ser tilbage på mit liv, sådan, altså generelt, der har der ligesom været en række sådan toppunkter måske i hvad man kan sige, belastning. En af dem var helt klart dernede, som jeg elskede dem. Det var også sådan, at mig og min daværende mand vidste, at når vi kom hjem fra ferie, så var det sandsynligt, at der var nogen, der var døde, for eksempel. Wow. Altså der var en meget, meget stor, kan man sige, livet var meget flygtigt. Men det lærte mig også at holde fast i nuet og påskønne dagen og anerkende styrken i de mennesker, der bor i Afrika. Vi vil jo gennemsnitlige danskere vil holde cirka 1,5 time måske i deres sko, ikke? Wow. Ja. Vi er blevet så bekvemmelige, ikke? Og og vi har simpelthen så mange fordomme over for, hvordan det kontinent er. I virkeligheden, jeg har aldrig ikke set så ansvarlige, så seje voksne, som dernede. Men så var jeg der i 2 år, da jeg så var færdig med den kontrakt, så rejste vi hjem og blev faktisk skilt. Det var min første mand.
var ret unge og passede måske ikke specielt godt sammen. Så flyttede jeg til Indien og var derude. Og hvor gammel var du der? Der var jeg lige blevet 30. Og faldt altså simpelthen i armene på den indiske overklasse i Delhi. Og det er en virkelig pengestærk overklasse. Det er meget sjovt det der med, at man... Det her med kultur. Hvad er det for en kultur, der opstår et sted? Hvad er det for nogle prioriteter, den kultur har? Er det kunst? Er det akademisk? Er det penge? Og så videre. Og hvordan forvalter man tragedier? I Delhi, der er meget befolkningen tilflyttere fra det, der hedder The Great Partition, som var den meget skelsættende begivenhed i slutningen af 40'erne, hvor at man skaber Pakistan og Bangladesh. Dengang hed det Øst- og Vest-Pakistan. Og ligesom siger, så kan muslimerne bo der, og så kan hinduerne bo i Indien. Og det var en forhandlet ting i forbindelse med uafhængigheden. Men det blev til kæmpe blodigt opgør, og specielt mellem det, der nu er Pakistan og så Indien, hvor at altså millioner mistede alt. Altså jeg ved ikke, 100.000-vis af formentlig millioner mistede livet. Det var virkelig voldsomt og blodigt, og mange kom til Delhi og havde intet. Og hvor var du placeret i alt det her? Altså... Jamen jeg kom jo til Delhi her, så her 75 år senere, ikke engang, 55 år senere, og oplevede den her by med den her kultur, hvor at de her familier, som havde tabt alt og var kommet til, ligesom havde fokuseret på bare at skabe sig base, velstand og egentlig sådan en overflod. Og jeg var via nogen jeg kendte, jeg var kommet til Delhi for at besøge nogen jeg kendte, men derfra så blev jeg introduceret til nogle andre, og lige pludselig så var jeg var færdig med en kontrakt og vidste ikke rigtig hvad jeg skulle, og skulle lige slappe lidt af efter at have været i Afrika. Lige så var jeg blevet inviteret til at bo i sådan et byhus hos en rig familie. Som man jo bliver. og holdt fest hver eneste nat med den der elite, som var dekadente, men havde sådan overskud på sådan en helt anden måde, end jeg var vant til. Og det er jo diversiteternes land, ikke? Fordi de er de mest fattige folk, ikke? Der lever på gader og stræder, og så har du den der helt modsatte. Kæmpe overflod. Ja. Og jeg kan huske, og så begyndte jeg at komme derude, alle mine ferier blev, da jeg kom hjem og begyndte at arbejde igen, så holdt jeg alle mine ferier derude, og i flere år faktisk kom jeg derude og fyrede den af, og var med til bryllupper, og det var meget, meget sjovt. Og så på et tidspunkt, så... Jeg skal lige spørge, hvad var du tiltrukket af ved det? Altså, hvad var det, der trak? Jeg var tiltrukket af denne her mangel på... Der var noget... At de havde ingen jantelov. De havde et kæmpe udsyn. De var dygtige. Men de var også jo hedonister. Og ret dekadente. Og hinduisme, der taler de om flere liv, eller ja, og der er jo også en natur, altså man kan sige, der er ikke noget, vi har jo et kæmpe tabu omkring klasser. Og velfærdsstaten er jo skabt egentlig for at eliminere klasserne, for at mobilisere alle. Nu kan vi se her 100 år senere, det skete ikke. Tværtimod har vi et voldsomt, jeg kalder det jo et ret brutalt klassesamfund, men vi snakker ikke om det, fordi vi kan ikke rigtig overskue, at det er sådan. Derovre, der er der jo ingen blufærdighed omkring det, der var jo købt sat i system. Og det var jo selvfølgelig ikke til, det var jo noget af det, der ligesom pikerede en, men samtidig var det også så var det interessant at se. Jeg har altid været jo meget, jeg har altid haft en meget stor trang til at se, hvordan livet er. Det var interessant at se, hvordan en af mine veninder sagde, min tjenestepige er jo mere fri end mig. Jeg har jo enormt mange øjne på mig. Hun tjener jo pengene i sin familie, og hun kan faktisk forlade sin mand, hvis hun vil det. Og hvordan det her samfund egentlig hang sammen, og hvilke dynamikker der var, magtdynamikker.
Og så bare se den her overflod. Det var dybt interessant. Men så gik der nogle år, jeg arbejdede i politik i Danmark, og så tog jeg et job igen i Nepal. Vil jeg sige noget lidt mere om det der? Du arbejdede i politik i Danmark? Ja, jeg arbejdede for Socialdemokratiet en periode i Danmark. Altså som journalist? Eller som international sekretær. Jeg arbejdede med de internationale relationer, så jeg var taget hjem, men rejste rigtig meget med topledelsen. Og bare, så jeg var næsten aldrig hjemme, kan man sige, eller der var en stor del af året i de år, det var en 4 år, tror jeg arbejdede der måske lidt mere. Jeg vil lige give lytteren bare et kort billede. Vi sidder inde i din meget, meget smukke lejlighed, og du sidder her med benet trukket op under dig i sofaen, og med dit lange lyse hår, vil jeg sige, slået ud, og ser bare super dejlig ud. Ja, vi sidder og drikker dejlig kaffe, og du er bare sådan helt afslappet. Det er jo helt vildt, altså det univers, du har inde i dig af oplevelser, og af den imødekommenhed, du har haft, og været i andre kulturer, og har været, altså, eller der integrerer i andre kulturer. Og det var også spændende, og altså det med politik, jeg har jo mødt en masse ledere, ikke? Topledere, Blair, Guterres, Shimon Peres, og altså masser, Stoltenberg og Jørgen Persson og en masse store politikere. Jeg skal sige, det som er kendetegnende ved dig, og det er også derfor, at vi to sidder her og taler sammen, fordi når man laver podcast, må man jo udvælge nogen, man synes har det, som det jeg som podcastvært nu på det her program godt synes skal belyses. Og det der er ved dig, det er dit nærvær. Du er nærværende, og du er favnende, du er rummelig. Når du har mødt nogle af de her topledere, som de fleste af os jo kun kender af navn og af gavn eller af udseende, hvordan har du mødt dem? Og hvordan hvad er din oplevelse? Nu har du mødt mange, men hvordan er den oplevelse? Hvordan er din oplevelse af dem, altså sådan generelt? Folk på det niveau har det ret store pres, at alle har en holdning til dem. Og det er og de har sådan ofte en unuanceret og på mange måder urimelig holdning til dem. Altså så du kan ikke komme ind i et rum uden at folk forholder sig til dig på forskellige måder. Og det du savner allermest, det er en naturlighed i omgangen med andre mennesker. Altså at der er andre mennesker, der kan sige og behandle dig som en normal person. Og det er i virkeligheden det fængsel, som kendthed er, ikke? Altså det leder os jo lidt i retning af i virkeligheden af en af årsagerne til, at vi også sidder her, udover at jeg virkelig godt sidder her sammen med dig, så er det jo præcis det, der har været bevæggrunden for at starte den her podcast. Fordi det er jo præcis det, der er sket med dig, i princippet. Man kan sige, at du har en lang historie, og det var det, jeg sådan prøvede at formidle. Jeg kom så lidt ud af tangenten i starten. Men at du jo faktisk er kommet lidt ind i den her, malet ind i et hjørne på en eller anden måde. Folk tror, de ved, hvem du er. Folk, de isolerer ligesom en eller anden måde, de opfatter dig på. Du er altså et helt almindeligt menneske med helt almindelige følelser, der havde et job og har et job med at formidle nogle budskaber. Skal vi prøve at komme sådan lidt og jeg kan måske bare lige afslutte det her. Det blev en lang sådan historie ned altså jeg var i politik og kom meget i Indien, og så på et tidspunkt så havde jeg fået en ny mand, og så tog vi til Nepal ud ved slutningen af borgerkrigen derude, og var et stykke tid derude. Hvilket var dybt spændende også og interessant. Og så tog vi så til Madrid, hvor vi boede sammen. Min mand nummer 2 var spansk, og vi fik 2 børn der. Og det var nogle ret dramatiske år, men sådan på det personlige plan. Og så i 15 kom jeg hjem til Danmark.
Altså man skulle tro, du var 97 mand, det du hoppede. Jeg føler, jeg er født 80 år gammel. Men, og så kom jeg hjem til Danmark, og i Madrid, der havde jeg udgivet nogle bøger. Og da jeg udgav nogle bøger, og for første gang ligesom ikke var ansat af Europakommissionen, og ikke var ansat af et politisk parti, eller havde en eller anden organisation, jeg skulle repræsentere, så tænkte jeg, men nu begynder jeg at skrive i avisen, hvad jeg synes. Og det var jeg allerede begyndt på nede i Spanien, så da jeg kom hjem, så var det ikke sådan, at der stod en masse jurajobs til mig, men der var til gengæld nogle medier, der var interesserede. Så jeg startede som vært på det gamle 24/7, hvor jeg lavede udland. Det var det job, jeg synes passede bedst til mig. Jeg kunne formidle, hvad jeg vidste om verden. Og jeg kunne gøre det på en måde, som jeg selv synes var interessant og sådan noget. Og vi lavede, synes jeg selv, et mega fedt program, og jeg blev udlandsredaktør på kanalen og vært på det program. Og blev ved med at skrive i avisen, hvad jeg nu synes om politik, og hvad jeg synes om kulturen, og så videre. Og jeg tror, min baggrund er vigtig i den forstand, at jeg var voksen, da jeg kom hjem. Mange debattører, kvindelige debattører, de brænder sig på den offentlige debat, fordi de er ofte yngre, og de er mindre, de har prøvet mindre og er mindre robuste. Ja. Og jeg havde jo stået på det tidspunkt i alt muligt, i afrikanske fængsler, i flygtningelejre, altså overlevet, været ved at bogstaveligt talt skide mig ihjel på hospitaler i Afrika. Så jeg havde prøvet en masse ting. Så da jeg kom hjem til og var sådan fuldtids i medierne, så stod jeg sådan relativt skridsikkert. Der skulle noget til at få det ud. Du havde ligesom været der. Ja, men det var interessant stadigvæk, fordi kvinder har bare noget. Jeg har altid provokeret folk, fordi jeg siger bare, hvad jeg synes. Så du står stærkt også i din kvindelighed samtidig. Ja. Så du er den her, jeg som selv, du er Zeus og Venus i en. Altså du er skønhedsguden, lækker kærlighedsguden, og så har du også krigeren i dig. Ja. Så det er jo klart, det er jo vildskab, ikke? Møder. Ja. Og så har du samtidig nærværet. Så der vil jo være folk, der bliver provokeret af det, fordi det er powerful. Ja. Og man ikke der er sådan lidt krabbekultur. Nu talte du lige om jantelov lige helt i starten, at der er en jantelovskultur stadig, og så kan det godt være, at der er nogle af os, der ignorerer den, men den lever jo, og den er der, vi krabbekultur plejer at kalde den. Ting falder rundt omkring os i dag. Lige så snart du trådte ind i mit hus, og så begynder ting at falde. Det kan vi tænke meget over, Christina. Nej, jeg tænker jo selvfølgelig, jeg har altid provokeret folk, og jeg tror, min egen sådan, da jeg var yngre, blev jeg meget ulykkelig over, at folk var irriteret på mig. Og nu ved jeg godt, at der er sådan en, jeg har altid ligesom taget pladsen, rejst mig op og snakket, og ikke sagt, jeg er ked af, at jeg er ham, nu siger jeg lige noget, men sagt, prøv at høre, jeg tror lige, I skal høre det her. Og det er, som en kvindelig karakteristik, er det en ret provokerende ting for nogen. Ikke for alle, men der er nogle, særlige mænd over en vis alder, og nogle kvinder osv. Vi har alle sammen en eller anden indbygget social kontrol af hinanden, og den udfordrer jeg tit. Det er det, jeg kalder krabbekulturen, ikke? Ja. At i virkeligheden kunne man stille krabberne over på hinanden, at de kunne komme op af spanden, men i stedet for, så hiver de hinanden ned. Ja. Og det er en pussy. Ja, og det er vi rigtig gode til. Men så jeg var relativt tryg til et sted, men jeg må sige, at jeg kom jo hjem til et Danmark, som jeg synes var meget forandret, og det gav jeg mig til at beskrive. Det var i 2015. Jeg gav mig til at beskrive det jeg beskrev forandringen af Socialdemokratiet. Det synes jeg ikke var sjovt.
men det var jo en del af en overordnet strategi at ligesom rykke partiet tættere på Dansk Folkeparti og så videre. Jeg beskrev nogle af de politikker, jeg ikke forstod, som jeg ikke synes var ordentlige, og jeg har jo været en af dem, der har sådan fulgt sager som FE-sagen og Mink-sagen og sådan noget meget til dørs, ikke? Også statsministerens vaccinetur til den israelske valgkamp og sådan noget, var jeg jo en meget hård kritiker, altså hvor jeg var sådan lidt, det nytter ikke noget, at vi bruger statens ressourcer på ren optekst. Altså det kan ikke kun være et show, det her. Det er nødt til ligesom at insistere på, at der skal være noget sagligt også. Og jeg stillede mig relativt yderligt i hele covid-spørgsmålet, hvor jeg sådan stillede mig imellem dem, som var sådan meget anti-vax, og så staten, og jeg synes egentlig, at begge lejre talte sort på en række punkter, og jeg var også følte, at der var en urimelighed i den der meget følelsesfulde, altså alarmistiske på begge sider retorik. Altså jeg synes, det var faktisk en meget uhyggelig periode, men der blev jeg hadet voldsomt. Hvorfor tror du, at du bliver lagt så meget? For hvad er det der sker? Altså, det jeg lærte, for det gør du det? Altså, det du lagt så had? Ja. Altså, og det, nu har jeg været måske i den offentlige debat i 12-13 år. Og jeg ved jo godt, hvilke temaer, som især ligesom får folk op af stolen. Det er ligestilling, det handler om kvinder, handler om køn generelt. Jeg var jo også meget aktiv i omskæringsdebatten, hvor jeg gik ind på minoriteternes side og sagde, prøv at høre, vi kan ikke sende unge muslimske eller jødiske forældre i fængsel for at praktisere noget, som en tredjedel af verdens befolkning praktiserer seriøst. Altså rituel drengeomskæring, det går ikke. Men altså, er du sindssygt, der blev jeg også kaldt Mossad-agent og barnemorder og alt muligt. Men folk er i det hele taget ret voldsomme i deres retorik. Altså, er du vanvittig. Du har virkelig fået nogle... Men det var sådan, altså der er sådan noget, det der område, lige præcis omskæringsdebatten, det var jo en perfekt storm. Altså det handlede om seksualitet, det handlede om muslimer, jøder, sådan falsk ligestilling, ikke? Altså folk sagde sådan, hvad så med kvindelige, mutilation. Ja. Det var den perfekte storm. Folk de brændte helt sammen. Men det er også det der whataboutism, som er... Ja, og hvor jeg var sådan lidt på at høre, det er et etisk spørgsmål. Vi plejer at besvare sådan etiske politikområder, der plejer vi at anlægge et bredt perspektiv. Vi plejer ikke bare at sige, det er forkert. Altså, vi plejer at sige, jamen, hvad sker der udenrigspolitisk, hvad sker der indenrigspolitisk, hvad sker der sundhedspolitisk, hvad sker der, hvad sker der med vores samhørighed? Det vi har baseret vores samfund på, at det er evidenser, det er valide kildeangivelser, og det er de fleste jo enige i, at der er det her... I princippet. Ja, lige præcis. I princippet, lige præcis. Fordi det jeg så ligesom, synes jeg, eller det jeg fornemmede ved samfundet, det var en langt stærkere sådan stammeorientering. Og i virkeligheden det, som vi jo ser i USA, hvor samfundet falder fuldstændig fra hinanden, og hvor du ikke kan diskutere, hvor du ikke kan ligesom nå hinanden, fordi hver lejr har sin egen virkelighed, og sine egne sandheder, og sine egne medier, og sin egen offentlighed. Den så jeg også ligesom snige sig ind, og i virkeligheden være drevet af en meget følelsesfuld, meget sådan sentimental og meget frygtbaseret og meget, meget populistisk retorik i forskellige lejre. Og noget af det er sådan, de her områder, som er sådan køn og seksualitet, så er det selvfølgelig indvandring og minoriteter, men det er i virkeligheden ikke engang så slemt længere med det område. Men så kom der med pandemien, og der kom der sådan en meget stærk, jeg kaldte det en pro-myndighedsfundamentalisme, hvor at hvis man udfordrede staten og statens sandheder,
så var der en meget stærk reaktion på det. Og jeg lærte ret meget, synes jeg, under den debat om frygt som en motor i det der had der. Ja. Altså, fordi jeg fik jo at vide, hvis jeg sagde, jeg synes, at vi bliver nødt til at tale om, hvad den langsigtede plan er her, og det kan altså ikke passe, at naturlig immunitet ikke virker, eller vi bliver nødt til at kunne tale om de her ting, og måske er det ikke klogt at sende folk ned til testcentrene, fordi måske er det her luftbårne og sådan nogle ting. Hvis man kom med relevante indvendinger, måske skal børnene i virkeligheden være i skole, så var der mange, der hørte det som kætteri, og du er i gang med at slå mig ihjel. Der var meget, der var båret af frygt, og jeg vil også sige, jeg afslørede på et tidspunkt på det gamle 24/7 nogle tal, der var givet fra Finansministeriet til en international organisation, en international monetær fond. Og da vi afslørede dem, og det handlede om noget indvandring, der var mine sociale medier også lagt fuldkommen ned. Og det var ligegyldigt, det var også der med, at fakta bliver ligegyldige, det bliver mere sådan en meget, meget voldsomt robust forsvar. Følsom, eller vi er ude i følelsesudladning og følelsesudbrud, uden egentlig at have baggrundsviden på plads. Folk gør sig ikke umage for at lede og finde ud af, hvad er historien her, og hvad er årsagen til det her udsagn. Der kommer bare... Og det, der driver meget af de sociale medier, det er sådan fælles følelsestilkendegivelser. Så der sker en meget stærk kollektivisme, som også bliver drevet af politikere, som i stigende grad ligesom reagerer med følelser, med vrede, med harme, med forargelse, med sentimentalitet, som så skal spejles i de her store sociale ekokamre, ikke? Ja. Og hvis du så ikke spejler følelserne, så er du farlig. Altså, og jeg er sådan en, jeg spejler overhovedet ikke de der følelser. Jeg går netop ind og siger, lad os lige se på, hvad koster det, hvad er det rigtigt, hvad er det sande her, og giver det mening, og det er for mange til at brænde pænt meget sammen. Ja. Og jeg synes, det er interessant, at vi har et samfund, der kommer fra oplysningstiden, som en kultur, som bygger på, at vi har undersøgt, om tingene var rigtige, og vi har velkommet den ytringsfriheden, og den åbne samtale, og den rationelle samtale. Og her på falderebet skal vi så lige tage et par mere af de her ganske irrationelle udtalelser, der er kommet. En skamplet i dansk journalistik. Du har blod på hænderne, og endda betalt af zionister. Hør fortsættelsen af samtalen med Anne-Sophie Allap i del 2. Du lytter til podcasten Efterskælv. Mit navn er Christina Ingemann.